Ja, mit Vorhold til hende er, at jeg er sådan set vokset op med Eva Perón, O Perón og hele det argentinske militærdiktatur i de år. Jeg er født i 1943, det vil sige, at jeg var barn, da Evita begyndte at blive filmstjerne. Jeg har endda personligt forhold til det hele, fordi min far var filminstruktør i Argentina på det tidspunkt og ville ikke bruge Evita. Jeg har også det forhold, at når jeg voksede op, så kunne jeg opleve, hvordan Evita blev mere og mere en ikon. Hun blev rigtig helgen egentlig i Argentina. Og da hun døde, så har min lillebror i skolen måtte lære at læse ved at sætte E og V og A sammen. Ligesom vi andre siger A, siger B, siger C, så siger de E, siger V, siger A, Eva. Så det er en historie, som ligger mig rigtig nær. Det, der ligger til grund for Evita som teaterforestilling, som klassisk musical, er den virkelige historie om en kvinde, som kom fra meget, meget små kår og blev første dame i Argentina, en af de største nationer i Amerika. Og det er en virkelig historie. Det er en virkelig historie, som baseres på rigtige personer og på hændelser, som var meget vigtige i den periode, i det sidste århundrede, 1930-1952. Musikken er meget krævende. Musikken er virkelig flot. Lloyd Webber har skrevet et af sine mest brillante partiturer. Det er en klassiker. Jeg synes, at det er et mesterværk, og jeg har virkelig drømt om at lave denne forestilling igen i flere år, fordi det har så mange aspekter. Det er ikke bare, at Evita som musical fortæller en historie, som starter her, topper der og slutter. Nej, det er en musical fortælling, en musikalsk dramatisk fortælling om historiske fakta, og jeg tror, at man får et billede, et meget stort billede af en kæmpe periode i latinamerikanske historie.